Der var Danmarks premiere i september på Faxe Bibliotek under Kulturnatten, og koncerten den blev optaget af Mie Renard Video. Eddie Vans sextet den består af Helle Rømer på sang, Thomas Asker på bas, Henning Petersen på harmonika, Michael Milo Jørgensen på guitar, Jesper Kirkbøl på percussion og Torbjørn Eika på cello. Og så er Eddie med på sang og guitar. Det er bare en lille forsmag på en udsendelse om Halvdan Rasmussen og Eddies musik, som kommer snart. Der lever et hemmeligt form i mørkel og kræn. Det skønner sol under sten og i stilhed går. En blomster ved som det bølge løs over havet. Grøn som forventning af sang i lykkeligt ord. Drømmer så frem under snefod og stigende stjerner. En hemmelig undrende mellem hele svigende tegn. Og aften bøjer sig tæt over sneglætte bakker. Så klæder sig godt for at påkalde solske og regn. Kender en sømme i blæsten, som vandrer på vejen. Rejser på tale af støm og kommende vækst. Og en morgen vil lærkerne åbne den dukkede himmel. Regndrupper skriver i sand deres levende tekst. Aner det uden at se, og vi ser den og natten. Har lagt sine rolige linjer i marker og træn. Og det er lyksalighed nok til at tog sine strømme. Tænker man til den søn, det er roligt begær. En blomster vild, som det kødeløs over havet. Og grøn som forventningens sang.